spooky. Det er altså den letteste band, vi har lavet nu. Ja, ja, letteste? Hvorfor kunne de så køre to? Hvad får dig til at deltage? Sjov. Det er drengen, der kommer op i mig. Og hvad regner du med at nå at passere? Jeg kan ikke blive ringere end 13. Nå, okay. Så. Hvad har fået dig til? Det er min kone, det har han valgt mig til. Så hun vil drille dig lidt. Hvad siger du? Hun vil drille dig lidt. Nej, men jeg er campist, og jeg kører en del med campingvogn, så hun mener nok, at jeg skulle nok kunne klare det her, men nu må vi se jo. Hvor høj regner du med at nå? Ja, nu må jeg se, om jeg kan nå at gerne før, for jeg skal synge ind i Nordborg Kirke klokken 6. Så skal jeg være omklædt, så jeg ved, om jeg kan nå at blive færdig. Hvad får du dig til at deltage? Det er min kollega, der meldte mig til. Fra skolen? Ja. Og hvor langt regner du her at nå? Nej, jeg vinder dig. Er du sikker på at vinde? Ja, selvfølgelig. Nej, det ved jeg ikke. Må vi se. Så bliver det med en tid, der hedder 6:30:14. Arne Jørgensen, der vandt. Jeg vil sige tak for oplevelsen. Jeg håber, Arne vil gøre sit område ære og værdighed, når der skal køres finale i Padborg. Tak til dommeren for politiet, der har været herude og behandlet os alle sammen pænt. Jeg synes, det har været rigtig spændende at se, hvor dygtige nogen kan være med at tage kejler. Ikke find. Så tusind tak for, at I vil deltage. Tak.